Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Commodore 64 Nostalgi. Vi er tilbage i CCS 64 version 3.6 emulatoren. Og i dag skal vi kigge på et af mine favorit gamle computerspil til Commodore 64. Det er nemlig Bruce Lee. Der er nok fed musik her i starten, men desværre så emulatoren den har lidt svært ved at håndtere det. Men I kan lige prøve at høre lidt af det. F7 to begin. Sådan. Så det her, det er et fantastisk gammelt spil, som man måske kan huske på 64'erne, så havde man et joystick med en knap på. Så vi bruger joysticket til at højre og venstre, og så op for at hoppe, og ned for at ligge og sådan noget. Og Bruce Lee, han bliver meget flad, når han ligger sådan noget. Så det her spil, det er det, jeg har spillet allermest. Det er rigtig fedt. Dengang var grafikken rigtig fed. Du styrer ham her, lille Bruce Lee, jeg løber rundt med her. Og så på de her skærme her, der gælder det om at samle de her lanterner op, der hænger rundt omkring. Så I kan se, at jeg løber rundt og samler dem op ved at hoppe op og tage dem. Og så er der to fjender. Der er ham her, ninjaen her, og så kommer der en sumobryder. Det er ham, den grønne, der lige dukker op der. Og ham kan du få en af dine venner til at spille. Det kunne man få 64'erne i gamle dage. Se, om vi kan lige undgå ham. Sådan. Så stikker jeg. Okay, sådan. Så de er ikke så kloge, de der to computerstyrer, men de er der hele tiden, og de er rigtig irriterende. Når vi kommer længere hen, så begynder det at blive et stort problem at undgå dem og sådan noget. Men for nu er det ikke så svært. Det her, det er stadigvæk en del af bane 1, vi er i gang med. Og det der sker, det er, at du tager alle de her lanterner her, og når du har taget de rigtige lanterner de rigtige steder, så lige lægge sådan noget og undgå ham der. Sådan, og hop. Nej. Se, nu bliver jeg nødt til at... Og de kan ramme hinanden også. Det er rigtig fedt, synes jeg. Hop. Hold op. Nej, han ramte mig. Oppe i højre hjørne kan I se, der står noget, der hedder Falls. Det er, hvor mange liv, jeg har tilbage. Og så selvfølgelig min score i midten deroppe i toppen. Så når jeg nu samler den sidste af de her lamper op, så skal man gå tilbage til den rigtige bane, og så vil der være åbnet en dør. Og det er sådan lidt prøve sig lidt frem for at finde ud af, hvorhen døren åbner. Men kig ned i bunden, der er åbnet en dør nu. Og der kommer sådan en flytting-lyd, der fortæller dig, at nu har du åbnet en dør. Det her, det er så næste bane, og der kommer ninjaen med det samme. Der går altid, og ninjaen kommer altid først, og han har to hitpoints. Og nu... skal passe på ham. Og kommer sumomanden. Og så her, han for enden, der skal jeg hoppe ned. Men jeg skal lige time den her. Der er sådan en laser, der skyder over, som I kan se derhenne. Ej, det klarede jeg så ikke så godt. Så lad os se. Man skal heller ikke stå for tæt på kanten, fordi så sker det der. Ligesom en stakkels lille ninja, han finder ud af om og om igen. Så her skal vi også time det og vente til de lige har skudt, og så hoppe ned, så vi ikke bliver ramt af de her laser. Og så skal vi hoppe op og tage lanternerne her på det rigtige tidspunkt, så vi ikke bliver skudt af laseren. Åbner den her, så åbner vi ind til næste bane. Og i forhold til, hvordan spillet er i dag, så er det her rimelig simpelt. Men dengang var det rigtig, rigtig fedt. Og det er stadigvæk et fedt spil, synes jeg. Jeg har spillet det rigtig meget. Her er der to lanterner, vi skal tage. Når vi tager den her over til højre for os nu, så åbner den platform, der er nedenunder den. Men vi skal tage den, når den er hvid, og vi skal time det med den der... vi skal time det med den der skyder dernede. Men når du så tager lanternen... okay, jeg ved ikke, hvor mange hitpoints jeg har tilbage. Man kan ikke se, hvor mange hitpoints du har tilbage. Jeg tror, du bliver ramt 4 eller 5 gange, så dør man. De der hvide pigge, der er overhovedet på mig deroppe, det er svært. Så hvis du bliver ramt... Nej. Okay, nu er jeg død. Jeg bliver nødt til at lade mig dø. Fordi jeg tog den, da den var sort. Og det kan du ikke. Så er den slukket, så du ikke få lov til at samle den op. Så man skal passe på, at man ikke kravler ind i de der sfære, eller står på en af de her rullebånd. Jeg ved ikke engang, hvad det skal forestille at være, det her i midten. Men de er over det hele i spillet. Så her skal vi så sørge for at time det med, at den er hvid, når vi hopper over til den. Sådan. Og så snart de her gutter om på den anden side af væggen her, de ser mig, så vil de forsøge at komme over til mig. Og de er ikke særlig gode til at tage hånd på sig selv, så de løber ind i sfære, og de løber ind i laser og sådan noget hele tiden. Og det skal man udnytte nogle gange. Hernede i bunden er der en laser, som vi skal time. Se, den skyder nok lige om lidt igen, så lad os bare prøve at hoppe nu, og så håber den skyder, før vi kommer derned. Tak skal du have.
Okay, her på gulvet er der sådan nogle små pigge, og det er faktisk eksplosioner. Og dem skal du bruge til din fordel ved at time. Du kan løbe igennem dem, og så springer de i luften, så hvis der er nogen, der er efter dig, så hvis de løber bag ved dig, så kan du skubbe dem ind i eksplosionerne på den der måde. Det der, det gik... det klarede han så for mig, lige der han låste der. Okay, tag den der, så åbner døren herover til højre, så kan vi komme ud. Okay, her skal vi så hoppe over til højre og falde ned, og der skal vi time, så vi ikke bliver ramt af den laser, der skyder. Så lad os hoppe nu. Jeg håber, vi ikke sidder for meget fast. Nogle gange kan man godt sidde lidt fast i grafikken. Så skal vi over til den der, og så åbne døren hernede til venstre. Og nogle gange så kører den der lidt for hurtigt, og så kan man ikke komme ind. Sådan. Nu skal vi passe på her. Der er så sådan en løbelaser her, som man skal time og hoppe over, og tage de her to, og så vender laseren om. Så den her, når den løber imod dig, den er ikke særlig svær, men det bliver sværere lige om lidt, når vi får en, der er lidt mere kompliceret. Så skal vi bare lige over på den anden side, så kravler vi op igen her. Pas på sværd, der er der lige ud fra min arm nu. De der hvide sværd der, de... Der er ikke nogen kære mor her. Hvis du rammer en pixel, så er det bare død. Så se, så skal vi time den her igen. Sådan, det var bedre hop. Jeg ramte ikke væggen derovre. Når du rammer væggen, så kan du godt sidde fast. Så skal vi lige op og tage de to lanterner, der er heroppe. Tag den her over først. Og så over til den anden side. Tag den, og så begynder båndet at køre nedad. Sådan. Så skal vi lige passe på. Vi kan også ramme sværdet opfra og stadigvæk dø. Så skal vi hoppe over og tage den her lantern, der er herovre. Og så åbner døren nede i bunden til højre. Sådan. Og så skal vi ind. Og der er sådan lidt sværere laser herinde. Hvor vi skal time, at den, vi løber med den. Det kan godt være lidt svært. Sådan. Og så skal vi gøre det igen her. Så skal vi lige passe på. Og whoop. Sådan. Nu har jeg kun et liv tilbage oppe i toppen, som I kan se. Jeg håber, jeg kan nå at vise jer en del af spillet. Det er ikke et super langt spil. Du kan gå igennem det på en halv time eller sådan noget. Men man kan godt blive uheldig, ligesom jeg var dernede. At der sker et eller andet, der gør, at du mister et liv. Her skal vi så hoppe ned og tage den lanterne, der hænger lige hernede under mig nu. Og der skal man lige time det. Der er selvfølgelig en laser her, der laser over det hele. Der er to dernede, som I kan se. Så vi skal lige time det sådan. Lige så snart de skyder, så hopper vi ud. Sådan. Så skal vi på, at vi ikke falder helt derned. Og så åbner døren derover, så kan vi hoppe over. Og så skal vi igen passe på sværen her. Man kan også sagtens komme til at sidde fast i grafikken. Det er en gammel Commodore 64 spil, det er fyldt med fejl. Så skal vi op og tage den her, så begynder det hele at køre nedad. Så skal vi lige gå udenom det svære der. Sådan. Og bum. Der er ikke nogen fall damage heldigvis. Så skal vi ned og have den her lantern, der er hernede. Bup. Kom. Der. Nej, kom nu, vand. Sådan. Så begynder det hele at køre opad, og så skal vi op i toppen. Og igennem hullet, der er heroppe. Jeg skal lige være i midten her, fordi bare du snitter den der, det der svær, der er til venstre for mig nu, så dør man. Der er muligheder for at få ekstra liv i spillet, så jeg håber, jeg kommer så langt, at jeg kan få et ekstra liv eller to. Så der, man kan hoppe i hovedet på de der gutter der. Så jeg lander oven på hovedet af ham, så tager han skade. Så første gang man spiller, det kan godt være lidt forvirrende, fordi du ved ikke, hvad der er baggrundsgrafik og forgrundsgrafik, og hvad der er trapper og stiger, og det er ikke sådan helt tydeligt. Men når du har spillet det nogle gange, så begynder man at finde ud af det. Så er vi her tilbage. Det er også noget af det, jeg synes var rigtig fedt dengang, at de bruger de samme baner igen. At du kommer tilbage til en bane, du har været før, men en anden del af banen. Så skal vi have den der, og så skal vi hele op i toppen. Så er vi her tilbage. Allerførste bane. Og så kan I så se hernede i højre hjørne, der er nu åbnet en dør. Der står konen der og siger mu, eller hvad det er, den der. Jeg ved ikke, om det er en tyr. Okay. Så er vi her ved slottet, eller hvad det her nu er. Det ligner lidt et slot. Så skal vi løbe over de her broer, der tænder og slukker. Så skal vi bare lige time det. Sådan. Det er ikke så super svært. Så skal vi ned her, tage de her to lanterner, og så åbner døren nedenunder mine fødder hernede. Sådan. Og så er vi her. Så skal vi lige være lidt forsigtige. Og nu er det ikke så lanterner længere. Det er det måske, men de ser anderledes ud nu. Den her skal vi være lidt forsigtig med, fordi der kan man komme til at ramme den der bombe, der er nedenunder. Lad os se, om vi kan få... Få dem til at løbe efter os, så der... Bup, ho, nej. Løb efter mig. Nå, det gjorde han ikke. Nej,
Det var ikke det, han landte mig i hovedet. Kom efter mig, begge to. Vi skal op her. Så skal vi se, om vi kan time det med, at vi kan få den tykke til at løbe ud over kanten her. Og ninjaen også, der lander i hovedet på ham der. Det er godt. Så er der en laser her. Var der ikke? Der var en laser. Det var der måske ikke. Hød. Så skal vi lande i hovedet på dem. Ellers så skal vi... Der er det noget, jeg ikke. Bastards. Så skal vi have dem til at løbe efter os. Ej, hvordan løber de hen over den under? Det var total hacks, det der. Computer hacks. Okay. Så er der en skub ham ind i eksplosionen. Og kom ud af banen, inden han kommer tilbage. Det er så her... det her, det er så tre veje. Det kan være, man skal fortolke det her grafik. Men der er tre døre, der er i midten, som I kan se. Og hvis man går ind i dem i den rigtige rækkefølge, så kan man få en masse ekstra liv. Jeg tror, man kan få op til 6 ekstra liv. Men jeg kan ikke huske rækkefølgen. Man skal gå ind i dem, så jeg er ikke sikker på, at jeg får mere end 1 eller 2 ekstra liv. Man skal tage den der, og så skal man hoppe op. Måske den her, jeg ved det ikke helt. Jeg kan ikke huske det. Så kommer vi til den her bane. Nej, læg den ned. Sådan. Så løb efter mig. Hop over. Okay, godt. Og de lander så oven i hovedet på hinanden. Så står de dernede og venter, så skal jeg lige ned og lande i hovedet på dem. Og så skal jeg tage den der her. Jeg tror godt, jeg kan løbe ud igennem her nu. Ja. Siger han. Sumo-gulden. Hov. Tag den der, og så har jeg han for enden. Det der han, det er et ekstra liv, de der yin-yang-tegn. Så tager vi den og løber tilbage igen. Og se, når de dør, så spawner de op i toppen af banen. Så det er sådan lidt... Man skal vide, hvor han de spawner og sådan noget. Vi så tilbage igen. Det her, det er så en, ligesom en slags trappe. Den opfører sig bare på en anden måde af en eller anden grund. Så skal vi hoppe over og tage den her. Og så åbner den her. Og så tror jeg nok, vi skal ind i den her. Nu kan jeg se, at jeg har Falls 2 oppe i toppen. Så jeg fik 1 ekstra liv i hvert fald. Så kommer vi hertil. Jeg kan ikke huske, hvad der er, jeg skal her. Nej, jeg skulle ikke gøre det der i hvert fald. Okay, du skal hoppe ud over kanten her. Sådan. Okay, og så skal du... Sådan. Så fik jeg den der. Så jeg kan få den der til at eksplodere. Okay, så kan vi komme op herover. Nej, nej, nej. Nej, nej. Hop, hop, hop. Åh, det er godt. Okay, så er vi her. Så ved jeg faktisk ikke... Det kan være, man kan gå tilbage til den der over. Det ved jeg ikke. Men nu tror jeg bare, jeg kan gå igennem her. Ja, se. Så er vi her. Ja, se. Jeg kunne få... Der er stadigvæk et ekstra liv dernede. Så hvis jeg går tilbage til den, så tror jeg, jeg kunne have fået det der ekstra liv dernede. Chubby. Sådan. Og så ud her. Okay. Så kommer vi videre. Nu kan vi ikke få flere ekstra liv. Nu har vi misset chancen. Så her skal vi time de her hop. Og så lande hernede. Okay. Hop. Og. Okay. Og hop. Hop. Og så skal vi bare løbe. Og den her nede, der skal man være heldig. Fordi der er ikke nogen... der er ikke nogen sikkert sted at stå dernede. Okay. Så skal vi op på toppen med tårnet her. Hold op. Okay. Og så er der to lanterner her, vi skal tage. Den der. Og den der. Og så skal vi tage den her. Og den der. Så åbner den anden side. Så skal vi hoppe ned i hovedet på fattig hernede. Gok. Og skynd os at stikke af, før de ser os igen, de der gutter. Og så skal vi have de to andre lanterner. Og så tror jeg, at der er nede i bunden til højre åbner. Det kan jeg faktisk ikke helt huske. Ja, det er den derovre. Så skal vi hoppe. Ja, sådan. Godt. Og så løbe ud. Okay. Hvordan er det nu med den her? Jeg ikke husker. Skal jeg løbe ned i bunden, eller hvad er det, jeg skal? Jeg tror, jeg skal løbe hernede. Og så tage den der. Okay, så skal jeg løbe, og så skal jeg kravle op her. Tror jeg nok. Jeg kan ikke helt huske det. Okay, nu er vi faktisk næsten igennem spillet her. Så hvis jeg nu er heldig at klare den bane, så tror jeg, vi kommer til den sidste bane. Okay, vi skal løbe hen, og så skal vi kravle op her. Okay, vi skal stå i midten. Sådan. Lad os se. Kommer der en mere? Og kravl. Og duk dig. Hvor skal jeg måske hen?
tror ikke, jeg kan hoppe over til højre her. Jeg skal nok have den, der er derovre til højre, men jeg ved ikke, hvordan jeg kommer over til den. Det var ikke sådan der. Okay, så prøver vi det igen. Kom så, laser. Piu-piu, men det kan være, jeg skal kravle op over til venstre. Det skal jeg nok. Han bliver meget flad, når han ligger sådan noget. Kan jeg hoppe herover? Det kunne jeg godt. Okay, så kan jeg kravle op her. Hvis jeg lige kravler... jeg kan ikke komme op her endnu. Nå, eller så skal jeg hen langs den her, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Det kan jeg godt huske nu. Okay, så skal vi op her. Næ. Og så skal vi løbe hen og hoppe over den her. Men vi skal ikke hoppe samtidig med, at der kommer en laser der. Så der skal vi lige time det. Sådan. Ellers så stikker vi hovedet op i den laser. Og så skal vi have fat i det her rør herop. Og så skal vi... Kravl. Og så skal vi time det herhen. Med alle de her laser. Okay, godt. Og så tag den der. Og så kom der noget her. Så tror jeg, jeg skal op i toppen. Op i toppen og ud til højre nu. Jeg ved ikke, om jeg kan vente her. Det kunne jeg ikke. Nis. Okay, så må vi gøre det her igen. Nu ved vi i hvert fald, hvad vi skal. Og nu skal vi ikke ned i bunden længere. Nu skal vi bare ud op i højre hjørne. Læg dig ned. Læg dig ned. Kom så. Og hop, og løb. Og kravl. Og kravl. Det er stadigvæk et fedt spil, det her. Det er altså lige med, hvad I siger. Det her, det er et fedt spil. Jeg har spillet det så meget. Og jeg er gået igennem det hundredvis af gange. Og mere held end forstand, det der. Den blinker gul og grøn. Jeg ved ikke helt, hvad det betyder, der oppe i toppen. Nej. Har jeg timed det? Nu. Nå. Pyt. Der var ikke ret mange baner tilbage, før vi var igennem spillet. Men det var Bruce Lee. Fantastisk spil til Commodore 64. Det er fra 84. Så jeg har lavet Datasoft, som I kan se oppe i toppen. Mange tak, fordi I kiggede med. Pas rigtig godt på jer selv, og vi ses næste gang. Hej.